Vi har lavet en film, der forklarer noget om markedsøkonomi. Vi kommer ind på udbud og efterspørgsel, ligevægtspris og grænsenytte. Udbud. Hvis der er et stort udbud, falder efterspørgslen. En løsning kan være at sænke prisen og på den måde øge efterspørgslen. Hvis der er et lille udbud, er efterspørgslen for det meste større, og derfor hæver udbyderen prisen. En fordel ved det kan være, at virksomheden tjener mere, dog vil virksomheden sælge færre emner. Efterspørgsel. Prisen regulerer efterspørgslen, og efterspørgslen regulerer prisen. Hvis prisen er høj, falder efterspørgslen. Hvis efterspørgslen er stor, stiger prisen. Ligevægtspris. Det her er markedsmekanismen. B er mængde og A er pris. Udbuddet starter med at være lavt samtidig med prisen. Det gør, at der er en høj efterspørgsel. I takt med at udbuddet stiger og prisen falder efterspørgselen. Der hvor de to linjer mødes, er der hvor begge parter føler, at de vinder. Målet er, at både udbyder og køber føler, at de vinder. Løsningen er fri konkurrence og markedsmekanisme. Faldende grænsenytte. Det første par sko, man køber, vil man gerne betale flere penge for end par nummer 20. Det er fordi, at forbrugeren efterspørger den pris, der svarer til den nytte, man. Created using Powtoon.